Vi mennesker har jo lavet nogle hunde med for meget hår i forhold til, hvad de egentlig havde fra start af. Fordi vi vil gerne udstille nogle hunde og have noget hår at arbejde med. Vi har jo set de der billeder af folk, der udstiller hunde med masser af hår. Og det, sådan er mennesker jo. Og så er det så det, at hunden kan ikke fælde det her hår af sig selv. Så for at give plads til en ny, fin, sund pels, så må jeg hjælpe noget af det gamle af. Jeg trimmer en ruhåret griffon. Det vil sige, at jeg plukker alle de døde, gamle hår af, så der er en ny, fin pels indenunder. Se, det er den fine, nye, røde pels der. Det er den nye pels. Jeg trimmede hende for 11 uger siden også. Og det er så det, jeg plukkede af for 11 uger siden, der ligger fint og korthåret indenunder her. I teorien er det faktisk nødvendigt kun 2 gange om året. Men hvis man vil have en hund, som er smuk altid, så må man gøre det hver anden tredje måned. Jeg klipper hendes negle. Se, de er ret lange. De trænger til det. Og jeg tjekker hende i ørerne. Og jeg tjekker faktisk også tænder. Og sender hunden til tandlægen, dyrlægen, hvis det er nødvendigt. Sådan. Det så fint ud.